Må jeg lave piraten på dig? Altså, kom i øjet på dig, spark dig, så du humper. Eller Spider-Man, hvor jeg kommer i min egen hånd, og så slår skyder i det hoved på dig. Nej! Hvad? Altså, hvad vælger du? Pirat eller Spider-Man? Det bliver endnu mere vildt, synes jeg, alt det her. Jamen, hvis jeg skulle vælge, det ved jeg da ikke engang. Er du kommet til øjet, eller...? Nej, det med øjet. Nej til det. Okay. Ej, nej til det hele jo. Hvad er det for nogle spørgsmål? Altså... Så du gerne have, at personen kommer i hånden, og så i ansigtet? Nej, der er ikke noget, jeg gerne vil have det her. Du. Nej, hold okay. Nu op. Hold nu op. Hey, din lunefilet. Hvad siger du til en tur i høet med den hurtigste spiller nord for ækvator? Jeg vil elske at have dig som min elskovstraktor for en aften. Elskovstraktor. Det er faktisk rigtig godt ord. Det skal vi næsten tage med videre. Det er virkelig godt ord. Skal... Man ser bare sådan en gammel en, der kører med. Det skal smøres, det hele. Det går lidt langsomt. Mm. Oh, den var... Jeg hørte ikke noget af det andet. Jo, filéen og så elskovstraktor. Ham er, han er god med ord. Ja, det er det ærgerligt, han ikke får svar. Den hurtigste spiller nord for ækvator. Du fortjente svar, det gjorde du altså. Ja, det gjorde han. Kan du så ikke give mig en sutter? Jeg kender bare. Så et meget malplaceret match. Ja, hvad er det, man gør det til? Det er det, grin med dråben. Det er dig, der gør dem malplaceret. Ikke jeg. Du har knaldet min søster, mate. Nå, okay, jeg først tænker også, hvad fanden er det? Altså, er det en kat, der matcher med en fyr, eller hvordan kan det være malplaceret? En kat? Jamen, det er malplaceret. Det er lidt tavle en eller anden sød fyr. Sådan, ej, hvor er det malplaceret, som om at du er virkelig underlig. Jeg... Altså, det er underligt, hvis det var en kat. Du lyder fandme dejlig. Jeg mener, wuff. Miau, miau. Hvaf, hvaf. Miau. Wow. Kan du spørge? Savle, savle. Jeg lige spillede pæk til dig, det var dejligt. det var da godt. Yep. Jeg kom hele tiden. Jeg er meget lidelig for tiden. Sidst jeg har haft sex, det er 6 måneder siden. Du er dejlig, jeg skal spille pæk til dig, når jeg skal i seng. Hold op. Det lyder også hårdt. Du går bare til den. Ja, jeg vil meget gerne tænke med dig. Ej, hvor han vild ham her. Altså til hendes billeder, han sidder der på Tinder. Flot skæg. I lige måde. Hej, skat. Hej, bae. Hvor og hvornår? Nu og her. Er på vej. Godt. Men der er et problem. Hvad så? Jeg bløder som en flodhest. Altså ud af kursen. Du ved, mens... Ej. Ej, jeg kunne ikke forestille mig noget, der var mere tynd op. Altså først flodhest, og så bløder ud af kussen. Spiller du Pokémon Go? Hvad level er din... Cloyster? Cloyster? Og vil du dyste mod min Diglett? Det lød sådan lidt frækt det sidste. Diglett? Yes. Er det tissemand på Pokémon-sprog? Det tror jeg ikke, det er. Skal vi ikke droppe alle formaliteterne og springe frem til der, hvor jeg tager dig dybt anal, og du kalder mig far? Elsker også du drusen. Er du ikke alt for meget pigeglad? Du har sikkert sendt denne besked rundt til mange smukke piger. Også piger. Også piger skal behandles med respekt, og ikke med sådan nogle beskeder, som gør grin med os. Gud. Mens du kalder mig far? Hvad fanden? Man da gerne. Nu må I tage sammen derude. Altså. Det er Tinder. Man må gerne. Far. Eller daddy. Yeah. Er det det? Daddy. Daddy. Det er måske lidt sexet, da, men det er ikke. Hey, har brugt hele dagen på at gemme alle mine stole. Ja, så det eneste sted, du kan sidde, er på mit hoved. Ja, men jeg tænker, så sidder hun med benene sådan her, men hun mener vel på ansigt. Han mener på ansigtet, ikke? Tror jeg. Fordi det giver sådan et akavet billede op i mit hoved. Kan man sidde der og lave? Ja, eller... Hvad gør man? Hej Andreas. Ser du frem til weekenden? Smiley. Er for lidet til at skrive lige nu. Sorry, men ja da. Hvornår er man forliderlig til det? Jamen, det er forliderlig! Nej, ikke endnu! Men ja da! Hvis du var en salatpizza, ikke? Ja, hvad så? Så kunne jeg være dressingen, der kom ud over dig. Det må du gerne være, også selvom jeg ikke er en salatpizza. Nå, hold da op! Det kunne du godt lide! Hvad så? Hva? Du vil gerne have dressingen over dig lige meget. Altså, jeg kan godt lide salatpizza og det andet, vi har ikke svaret på, men jeg mener bare... Det gør de jo alligevel. Eller... Det er hammer, hammer fedt! Jeg knipper der røven om lidt. Vinden, den er god. Især hvis jeg gør det nummer to. Ej, hvor er det blat. Hvad kalder man to lamaer, som er ude på ballade? Det ved jeg ikke lige. Ballamager. Ej.
Åh, for satan, hvor er det kedeligt. Det er sjovt. Det er så sjovt. Synes du det? Jeg vil lage mere. Banke, banke på. Hvem er det? Claus. Claus hvem? Claus your eyes, and I'll kiss you. Jeg gad fandme godt at knippe dig hårdt bagfra, stående op ad en væg, mens jeg tærer dig på patterne og river dig lidt i håret, indtil jeg kommer langt op i din dejlige våde fisse. Så du kan mærke, at mit varme sperma sprøjter op i dig. Hold op. Sikke en novelle. Hold da op. Super akavet besked at læse med hele familien rundt om. Ja, okay. Ej, prøv så, det er også for dumt. Altså, man skal ikke være på Tinder og så have familien rundt om. I hvert fald ikke, når man er inde i beskederne på ja. Tinder. Halløjse søde. Frisk på et booty call. Hold om. Hej Martin. Jeg har desværre ikke sex før ægteskabet. Hvis du skulle have lyst til at vide mere eller være interesseret i at blive renset for dine synder, så holder jeg foredrag i Sankt Pauls Kirke den 23. oktober kl. 13 efter messen. Smiley. Det er ret sejt et eller andet sted, ikke? Hej lækkerbisken. Har du personlighed og kan du lide at suge pik? Absolut stilhed. Sexet stilhed. Når det var noget, han skrev? Ja. Ej. Så nu er der ikke, hun svarer ikke, så kan de lige bare bruge tid på et eller andet. Hvordan er en sexet stilhed? Det er sådan, hvor hun stadig tænker, eller hvad?